Vi skal differentiere e af x, Eulers tal, en naturlig logaritme. Først så tager vi funktionen, og den skal så skære igennem punktet 0,1 her. Der kan gå mange forskellige funktioner, men der er kun en af de funktioner, der har hældningen 1 i det her punkt 0,1. Det er så Eulers tal. Prøv lige at illustrere her. Den her 0,1, skærer den, tangenten. Så har vi hældningen her. Den er 1. Det er det eneste tal, hvor at den er 1 hældning. Det er Eulers tal. Så skriver vi heroppe. Tangentens hældning. E af x. Det er lidt grimt. Helvede, hvor det er klamt. Nå. E af x differentieret, altså svarer til tangentens hældning. Den er 1, hvis den er 0 x, altså hvis den er 0 på x-aksen, ikke 1 eller 2 eller 3 eller 4, det skal være 0. Det skal skære her 0,1. Så Eulers tal kan også godt gå højere på y-aksen, det gør den ikke i det her tilfælde. Godt. Det skal vi så prøve at illustrere med tangentens hældning. Altså ligningen for tangentens hældning, så vi skriver lim her. Så har vi delta x gående mod 0. Og så skriver vi her f af 0, fordi oprindeligt skal der stå x, men vi har lige defineret, at x er 0. Nu skriver vi 0 i stedet for. Plus delta x minus f 0 her, så dividerer delta x. Godt. Det vi så gør nu, er at vi sætter det ind, eller vi sætter Eulers tal ind i den her, i stedet for f af x, fordi vi ved, at f x lige med e af x, Eulers tal, det ved vi, så vi sætter det bare ind her, så skriver det sammen igen, lim, delta x går nu mod 0, parentes, streg, så sætter vi lige e af x, det er så bare 0 plus delta x her, og så minus e i 0, for vi sætter den bare op, og så selvfølgelig delta x her. Super. Så tager vi og reducerer det her. Skal være lim til x 0 parentes streg. Ja. Så skriver vi e. Reducerer vi det. Nullet, det er lige meget, så vi skriver bare delta x her minus e, fordi e 0, det er bare 1, og så delta x her. Godt. Så prøver vi at sætte det lige med, ligningen for tangentens hældning, hvilket bare er delta y divideret med delta x, lige med. Så skal vi sætte det, sætter vi så den her ligning, bruger den her op igen. F af x, så sætter vi x ind i den her, fordi det heroppe, det var da x var 0. Hernede, der er der bare en vilkårlig x. Det er derfor, vi tager tangentens hældning. Det er bare en vilkårlig x. Derfor skriver vi bare x. Plus vi det med delta x, ligesom heroppe, parentes slut, minus f af x, divideret med delta x. Godt. Nu skal vi så lave det samme nummer med at sætte e ind. Det samme nummer her. Brøkstreg e x plus delta x minus e x divideret med delta x her. Parentes slut. Så herovre der. Så skal vi så bruge potens. Nej, der skal ikke være ligning med. Ny ligning. Skal vi bruge potensregnereglen. Du skulle lave en streg for at lige vise, at du kom det andet sted hen. For at afskærme det. Det har jeg lige sagt. Okay. Godt. Ny ligning. Her. Streg. Prøv potensregnereglen. Vi kan se her. E af x plus delta x. Når vi har en potens med et plusstykke i, så kan vi egentlig bare skrive e af x gange e til delta x. Det er potensregnereglen. Den her. Minus stadig e af x. Superb. Og så
selvfølgelig delta x hernede. For fanden, der ikke være meget plads. Nå. Godt. Så sætter vi e ude for parentesen. Ny ligning det her. Lige med. E ude for parentesen, så der står e af x. Og så e af delta x her. Minus 1, fordi at e af x, der står e af x hernede. Men hvis du går ind i parentesen, så bliver det også bare til e af x, ligesom den hernede. Så det er bare det samme. Godt. Og så delta x her. Parentes slut. Så skal du tage den helt ud fra brøken. Så det bliver... Ja. Så hedder den e af x gange brøken e af delta x minus 1 divideret med delta x her. Godt. Så finder vi grænseværdien. Kan vi få noget at viske ud med? Så skal jeg bruge ud. Godt. Så finder vi så grænseværdien af det her. Delta x. Går mod 0. Parentes. Det er så den her, vi lige har skrevet. E af x gange med e af delta x minus 1 her, og så delta x hernede. Det er så lige med e af x gange 1, efter vi differentierer alt det her, og det er så lige med e af x. Derfor ved vi, som vi har fundet ud af lige før, at hvad hedder det? Så x differentieret bare er lige med e af x. Ja.